I denne video vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg har lavet min flæskesteg. Jeg starter med at smøre det med masse salt, som I kan se i min video. Og så jeg har lavet det i ONYX. Jeg skal bruge ONYX Airfryer. Jeg har også lagt lidt salt. Jeg har også blandet lidt salt til vandet til sauce senere. Jeg starter med at sætte airfryer i 185 grader i 45 minutter. Og som I kan se i min video, 45 minutter. Og så efter 45 minutter, det ser sådan ud. Det ser fint ud. Og så jeg skal afslutte det med 200 grader i 15 minutter. Så efter 15 minutter, så flæskestegen er færdig. Og det ser meget flot ud. Så skal vi lige høre, om det er sprød. Så det skal smage. Om det er crunchy. Det er crunchy. Det er god. Så som I kan høre, det var meget sprød flæskesteg og meget saftig kød, som I kan se i min video. Og så har jeg det sauce, som jeg også laver fra flæskestegen, og det smager rigtig godt. Så jeg håber, I kan bruge min video, og det er min første gang at lave flæskesteg til vores fra vores airfryer. Så det var det. Så tak for at du ser min video. Hej hej.